Her på Lundtoft har vi moderniseret og udvidet, og derfor søger vi efter nye kollegaer. Døgnrytmelyset, det giver en rigtig god lyskvalitet hele dagen. Døgnrytmelyset giver beboerne en rytme, hvor de om aftenen bliver klar til at sove om natten, og det giver dem en bedre livskvalitet. Jeg brænder for at give beboerne livskvalitet, værdighed og at de trives, og det har jeg mulighed for at gøre her på Lundtoft. Her på Lundtoft, der har vi gjort kontortid til beboertid via den her skærm. Jeg forventer af en ny medarbejder, at vedkommende i hvert fald er engageret i vores dagligdag og kan tage ejerskab i at vi kan gøre det så godt som overhovedet muligt for os alle sammen, borgere som medarbejdere. Så bliver du motiveret af gode kollegaer, og brænder du for at være en del af et fagligt professionelt team, så glæder vi os til at høre fra dig.